Tusind, tusind tak. I har været verdens bedste publikum. Tusind tak, fordi I kom og så vores forestilling. I var fantastiske. Tusind tak til alle de frivillige. Uden jer kunne Cirkus Summarum slet ikke lade sig gøre. Lad os styr på det. Ja, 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 ja. Mega heavy. Tak for i år. Boom. Hej alle sammen. Mig og mit kagehus vil bare sige tusind tak for i år. Tak fordi I har hjulpet med at samle penge ind til Muskelsvindsfonden. Tusind tak herfra. Ha' det rigtig godt. Hej hej. Hej. Det er mig, Fugl. Tusind tak for hjælpen. Jeg er så glad, fordi jeg må være en del af Cirkus Summarum-familien. Hej, kære publikum. Det har været så skønt at finde ud af, at I findes i virkeligheden. Jeg vil gerne sige tak fra mig selv og fra Muskelsvindfonden, fordi I støttede Cirkus Summarum.